Sten, nu har du lige holdt et kursus for nogle ledere her på Færøerne. Kan du fortælle mig, hvad er de en eller to eller tre vigtigste ting, som du synes, at ledere skal have i baghovedet? Hvad er de vigtigste ting her, hvis man tænker på fremtiden måske også? Jeg tror, noget af det vigtigste for dagens ledere, det er at have en mere klar følelse af, hvad der er på vej til at komme, som et slags opgør med en historie, som handler meget om, at vi har set i bakspejlet. Meget ledelse hidtil har handlet om, at jeg har orienteret mig i bakspejlet, og så har jeg troet, at jeg kunne forlænge fortiden ind i fremtiden. Det vil vi kunne på en del områder endnu, men der vil være en stor udfordring for mange ledere, som handler om at se muligheder i den fremtid, der er ved at spire frem for at se problemer i ikke at kunne fortsætte den historie, som vi kommer fra. Så jeg tror i virkeligheden, noget af det, der karakteriserer mange lederes fremtidssituation, det er, at fremtiden er fyldt med muligheder, hvis vi bare tør se de muligheder, i stedet for at være bundet af fortiden. Noget af det handler om, jeg har brugt et Einstein-citat, hvor Einstein siger, det er ikke alt, der tæller, der tælles, og det er ikke alt, der tælles, der tæller. Og det jeg vil med det citat, det er at understrege vigtigheden af, at både private virksomheder, offentlige virksomheder, offentlige myndigheder er opmærksom på spørgsmålet, hvad er det, der tæller for en skole, for en privat virksomhed i en større sammenhæng. Selvfølgelig tæller det noget, hvad de umiddelbare, konkrete resultater er, men hvad tæller, hvis vi ser på det på en lidt større måde, i en lidt større sammenhæng, og hvad er det derfor for regnskaber, bundlinjer, rapporter, ledelsestemaer, som vi skal have opmærksomhed rettet imod. Du har snakket lidt om verdensmålene. Hvordan kommer de ind? Hvordan kan vi som... Nu er vi bare en lille virksomhed eller et lille land. Hvad har det med os at gøre? Ja, jeg har talt om FN's verdensmål, eller bæredygtighedsmålene, som de også kaldes. Og jeg ser det som noget af det vigtigste, der overhovedet er sket i verden i lang tid. Ikke som et problem, men i virkeligheden som en mulighed. Verdensmålene handler om 17 vigtige temaer for alle lande, for alle virksomheder: klima, uddannelse, ligestilling, byudvikling, produktion, forbrug, vand, elektricitet, klima. Det er vigtigt for alle, i alle lande, i hele verden, og derfor er det igen ikke noget, som vi skal se som en byrde på Færøerne, eller færøske virksomheder, eller offentlige virksomheder, men se på som en mulighed for os, for at være med i en global udvikling, der handler om at møde fremtiden, have mere respekt for naturen, bruge naturen på respektfulde måder, og i virkeligheden gøre det til en række nye muligheder, for eksempel for Færøerne. Men gør det nogen forskel, hvad jeg som en lille virksomhed gør? Altså hvis jeg nu tænder lyset hver dag og glemmer at slukke det gør jo ikke noget, altså egentlig. Nej, sådan vil vi typisk se på det, eller traditionelt vil vi sige, jeg er jo bare en lille brik, jeg som person, eller Færøerne som land, eller min lille virksomhed, eller lille Danmark. Hvad betyder det, hvad Danmark gør? Hvad betyder det, hvad Færøerne gør? Hvad betyder det, hvad jeg gør? Og der tror jeg, at den vise, den kloge indser, at selvfølgelig betyder det noget, hvad jeg gør. Betyder det en revolution? Nej, det gør det ikke, men det betyder noget for helheden. Og derfor skal jeg tænke på helheden som noget, der påvirker mig, og som noget, jeg påvirker. Ja, tusind tak skal du have for besøget. Ja, det var dejligt. Det er jo det er jo symbolet for de 17 verdensmål, som har fået 17 forskellige farver, og hver farve repræsenterer så en af de 17 dimensioner. Tak.